behov er for, at Maski han kan komme ud og fotografere et skilt for en gang skyld. Manden stiger ud i bare tæer. Har efterladt alt åbent. Radio, motor, dør, det hele. Sådan gør vi et par gange om dagen. Og det lader, Bob. Praise the Lord. Jeg har lige taget et billede med Guds åsyn på. Og der står, pray for our nation. Mm-hmm. Men Guds solstråle var der også. Du har tydeligvis haft gang i et æble i mellemtiden. Mm. Så vil man forlade dig i 10 sekunder.